Det her er mine top 5 yndlings beautyprodukter 2025. Til at starte med har vi den her. Mit absolut yndlings læbeprodukt. Læbromad. Ole Henriksen i creme brûlée. Jeg løber aldrig tør for den her, fordi lige så snart at jeg er færdig med at bruge det hele, og jeg sørger for at få brugt det hele, så har jeg min backup. Jeg har seriøst ikke i 2 vinter, jeg har brugt den i 2 vinter nu, ja. Jeg har seriøst ikke i 2 vinter døjet med tør læber. Min næste favorit er den her Rhode Pocket Blush i Toasted Teddy. Det er den perfekte farve til mange, og så påføres den seriøst bare på huden som smør. Se hvor fint det er, og jeg havde allerede noget på i forvejen. Dernæst har vi de her ansigtsmasker fra Biodance. Min yndlings er den lyserøde, deres Deep Collagen, tror jeg den hedder. Men de her er virkelig også gode og efterlader en med den flotteste glow. Næst har vi den her Shaping Stick af Makeup by Mario. Jeg elsker den. Det er bare by Mario hedder mærket. Jeg elsker den her. Jeg har den i farven Dark. Og min yndlingspart er... ser så beskidt ud, men den er så god. Børsten. Sidste produkt er den her body scrub fra L'Occitane. Big. Gør mig et forsøg med at prøve at udtale navnet på det. Men den er så god. Den er super blid mod huden, hvilket er et bonus, og så dufter den så godt. Jeg er ikke så vild med deres olie. Deres olie er okay, men den her er true winner. Og det var mine yndlingsprodukter. Jeg har nogle andre produkter, som jeg er helt vild med, men these are my top 5.